Jeg er rigtig glad for at gå på Midtfyns Gymnasie. Det er super fedt, et godt sammenhold og gode lærere. Det allerfedeste ved Midtfyns Gymnasie, det er atmosfæren rundt omkring her. Jeg kendte ikke nogen som helst, da jeg startede, og lige så snart jeg trådte den døren, så var alle bare åbne og glade. Der er en summe af liv og af engagerede folk. Det, der er rigtig godt i f.eks. vores klasse, det er, at vi kan få lov til at bidrage med noget, vi har lyst til i timerne, og vi kan få lov til at lave om på undervisningsstrukturen. Det er fedt, fordi at vi ved, hvad der fungerer bedst for vores klasse. Vi har det rigtig sjovt faktisk stort set altid. Vi skal selvfølgelig være alvorlige i timerne, men så er der så pauserne, hvor vi kan hygge os. Vi fungerer sådan meget som et stort sammenhold. Det er fedt, altså se det omkring.